Nøj, de trænger til at blive klippet. Ja. Nå, hvor de søde. Nøj, der var lille. F3. Ja. Det er det der galleri der, eller sådan noget. Ja, det er det. Jo. Hvordan kan de få det til at køre? Se de der sjove lærdæmser. Ja. Ej. Det er turister. Det er turister. Ja, det kan man gøre. Ja. Kan man virkelig det? Jeg har slet ikke haft en til. Det ved jeg. Altså, det er jo garanteret på nettet jo, ikke? Galleri Møller. Ja, det er garanteret også på nettet, og så har de bare deres hus herude. Fjaltring der er det også. Hvad? Det er fjaltring også. Ja. Skjult. Vindmølleren. Vindmølleren, det er rigtig flot. Ej, hvor er det flot. Ja, det er sådan grøn der, ikke? Så langt som højre rækker. Det er sindssygt. Kæmpe eng. Bare så gigantisk eng. Ja. Det er fandme en eng, der rykker der. Sindssygt. Det er fandme største eng, jeg har set. Det er træls, der er sådan lidt træls modløs. Jeg får nogle gode billeder, du får på det. Ja. Det kunne godt være meget, at jeg får købt en brandstation der. Ja, det er også ret fint. Det er sindssygt. Ja. Faktisk også ret fint hus, der ligger inde bagved. Og vælger det hele der. Ja. Ja. Flot hus, der ligger helt for sig selv. Ja. Det er et mærkeligt billede. Ja. Det er sådan en narko-skole sted. Du mødes efter Sådan røveri. en cannabis. Sådan et sted, du mødes efter Farm. røveri, ikke? Ja. Det er nogle år. Var det ikke også herude ved Bøvlingbjerg, hvor de havde fundet den der kæmpe farm med has? Var det ikke her? Var det ikke i Jeg finder Bøvlingbjerg? masser herude. Jo, for fanden. Man er skum væksthus og Ja. hestfarme. Mange er ude i Bøvland. Det er bare langt ude på langs Tønskeds mark. Ja. Bortebladet. Der er mange hamfarmer, hvor de slet ikke har opdaget herude. De dyrker det drivhus, de der. Ja. Sådan nogle enlige mænd.